Så går vi i gang. Ja, og jeg kan ikke få åbnet min cola. Ups, jeg drikker også cola, så det er rigtig Det gør Robin smånørdet. også. Gør det? Nå. Kan du fortælle, hvad vi skal i gang med nu? Velkommen. Har vi startet videoen? Når videoen er startet. Det ved jeg ikke. Velkommen til en eller anden 2. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Jeg glemmer det hele tiden. Det er Half-Life 2. Nå, Half-Life 2. Ja. Og den starter nu. Nu ser vi på intro. Rise and shine, Miss Vågn op, Herr Freeman. Vågn op. Jeg læser lige teksterne. Det er introen, det her. that I wish to Ikke jeg vil antyde, at du har sovet på posten. the job. Ingen fortjener mere. More is Og building of a rest. ingen fortjener hvile mere, og alverdens anstrengelse vil være spild indtil, når jeg lader sige, din tid er her igen. Too. Well, let's just say your hour has come again. Han kan blive kaldt G-Man. Den rette mand på det forkerte sted kan gøre alverden til forskel. Han er sådan en mystisk mand, der dukker op alle mulige mærkelige steder. Wake up, Så vågn op, Herr Freeman. Vågn op og duft til asken. wake up and smell the ashes. Nu dukker vi op i et tog, og vi ved ikke, hvorfor vi er der. Det er et mærkeligt sted. Jeg kan ikke engang se, hvilket land der er i. Det ligner sådan noget fra Østeuropa. Spiller Lund, det er mig. Det spawnede, mens toget kørte. Gør det. Ja, så det røg lige helt til bare starten. Jeg så dig ikke stige på. Ja, det er fordi, jeg stod på usynligt. Det er så, man Tror du, hører i jeg vores tror, det er ham der G-Man, der har sendt os afsted. Hvad var det? Nå, de der, det er sådan en spion. Hvad hedder det? Okay, for mig står du i luften. Hvad sker der? Jeg står oven på hovedet. Jeg kan simpelthen ikke komme ned. Jeg sidder simpelthen fast ovenpå. Jeg døde af grin. Hvor mærkeligt. Er jeg faldet ned? Jeg vil have en cola. Jeg er faldet ned. Jeg har Nu fået skal du cola. lige vente på mig. Jeg får slag, Jeg fordi tager jeg en ikke... cola. Vitus, du skal vente på mig. Vitus. Du skal vente på mig. Jeg får bare en kage. Det som ham der talte op på den der store skærm, han siger, at vi er kommet Kom et sted, så. hvor vi er sikre. Jeg har fået en cola. På kasten. Okay, jeg kaster den. Au. Hvor er colaen? Hvor er den tilbage? Jeg vil ikke have den der dåse. Nu er cola væk. Nu er cola væk. Det er helt forfaldet. Men har jo... far, der er en telefon. Kan du snakke med nogen? chosen to relocate to one of our finest remaining urban centers. Nå, Vitus, skal vi prøve at gå igennem her og se, Jeg har det telefonen. Mange tak. Den ligger der. Jeg tror, vi skal i den Den her. ligger... Så skal jeg tage telefonen. Ja. Jeg har den telefon. Jeg tror, vi skal videre igennem køen, Vitus. For har den telefon. Mange tak. Tag den. Tag den. Så nu har jeg taget den. Jeg behøver sikkert have læge inde. Nu smider jeg den lige ned. Jeg tror, vi skal ind her. Pas på, der er vagter. Men jeg tror ikke, vi kan undgå dem. Jeg tager en kasse med. Jeg tager en kasse med. Vi er lige lukket ind. Hey, der står en med en pistol. Pas på. Prøv at se, han har en pistol her. Du borger, kom med mig. Jeg tager den her kasse med. Hvad med... Jeg vil have min kasse med. Jeg kan bare lægge den, Vitus. Nej, jeg vil have min kasse med ind. Ind. Vitus, jeg tror, du kan Tada! Den. Kan man ikke... brug for hjælp med det her. Nej, der mangler ikke noget. Der ligger faktisk noget... Vi skal afhøre en kasse. Jeg må have ro til det her. Hov, Vi afhører en kasse. angående den øl, jeg skylder dig. Det er mig, Gordon, Barney og Black Mesa.
I've been working undercover with civil protection. I can't take too longer, they'll get suspicious. Jeg arbejder under dække i civilbeskyttelse. Jeg kan ikke være væk for længe, uden at vække mistanke. Ja, Barney, hvad er det? Jeg er vigtig i en vigtig test. Det er en af dem, som holder med os. Beklager, Doc. Du store Gordon Freeman, jeg forventede lidt mere varsel. Yeah, you and me both. Ja, både du og jeg, Doc. Jeg var ved at stige til Expressen til Nova Prospect. Nå, Barney, hvad har du for? Jeg tænker. Alex er her et eller andet sted. Hun ved bedre, hvordan vi får ham hertil. As long as he stays away from checkpoints, we should be okay. Hvis han holder sig væk fra kontrolpunkter. Taking enough chances as it is. Hør, vi har taget masser af chancer. Udmærket, Gordon. Godt at se dig. Okay, Gordon. Gordon. Du må selv finde vej til Dr. Kleiners laboratorium, så vi skal finde Dr. Kleiners laboratorium. Det var det, jeg frygtede. Ind med dig, Gordon. Vi skal flygte, før du afslører mig. Ja, kommer du med, Vitus? Klap ting op igennem vinduet og fortsæt, til du kommer ud foran. Ej, han stod foran døren. Så. Ud af vinduet. Ja, jeg kommer lige her. Har du stablet den op? Okay, du får lov til at løbe først. De banker på dernede. Ud gennem vinduet. Jeg kommer. Men det var så meget en dåse. Kom ind gennem døren. Sådan der, kan man også gøre det. Så, nu skifter den bane, så kan vi lige nå det. Nej, du skal lige vente på mig, fordi jeg dukker op lige her med lidt. Så var jeg... Godt, lige se, om jeg kan få en cola. Samle den dåse op, siger vagten. Jeg vil ikke blive skubbet igen. Godt, du kan gå. Det er bare, der kan gå. Det Nå, Lise, prøv at fortælle, hvad du ser. Kan man. Jeg kan også ringe. Far. Men man kan ikke ringe. Jo, jeg har fået en telefon. Du kan få en telefon, men du kan ikke ringe med den. Tag den, far. Tag den. Okay, jeg tager den, så slip. Okay. Den ligger sådan her. Sådan, og jeg kan kaste den. Jeg tror, vi skal videre, fordi vi skulle mødes med dem på en eller anden plads. Tror du ikke, vi skal ned af her? Yay, hold op. Kommer du med? Yay. Man kan få cola, far. Man kan huske nu at tage en cola. Det cola har jeg altid set før. Jeg vil have min cola. Jeg vil have min cola. Der er nogen, der ringer på. Ja, det kunne jeg godt høre, men jeg tror, det er mor og Vera. Så op. This simple fact has far-reaching implications. It requires radical Jeg er lige bagved dig. genetic imperatives. Jeg tror, vi skal ned af her. Kommer du med? Jeg tror, det er nogle andre. Direct opposition to our Ja, det kan jeg også godt være. Skal vi sige, det var det?